Og her er der en lille dreng, der pisser. Hvad er det, du laver? Jeg filmer dig. Jeg skal lige til at dræbe dig. Er det allerede gået i gang med filmen? Hvad? Vidste du ikke det? Nå, jeg vidste er det allerede gået i gang med filmen, mand? Ja. Hvor nu er det? Ja. Du må ikke bare kaste noget at sige det. Okay, Men det var da ikke min skyld, men jeg troede, vi havde begyndt. Jeg tror, du bare lige først op. Altså, du er bare for meget, mand. Seriøst. Det var meningen, jeg skulle gå hen og dræbe dig med det samme, mand. Vi prøver jo at lave en god film, ikke? Altså, Var det så ikke bare, der var morder, mand? Du morder fra den farlige øvelse. Nej. Nå, men så er det jo mig, der skal skrive løb. Hvad fanden er det så, jeg laver her? Jamen, vent, det skal gå i gang nu. Ja, okay, så venter jeg. Hjælp mig! Hjælp mig! Så kaster jeg den dig i. Min ben! Jeg sværger! Jeg ramte dig sgu da ikke i gang, mand. Jamen, skal jo noget skuespil. Du kunne ikke begynde at krabbe eller sådan noget, mand. Men det var da ikke min skyld. Jeg troede, den var ægte. Jeg troede, du ramte mig. Jeg skulle jo være parat. Film, ikke? Vent. Er kameraet så til? Ja. Nå, ja. Hey, hvad du laver? Jeg skulle bare dræbe dig, mand. Filmen er ikke gået i gang. Jamen, jeg dansede bare, fordi jeg havde lyst til. Ej, det må du altså ikke midt i filmen. Og midt i filmen? Jeg troede ikke, det optog. Okay, prøv at vente, så går vi i gang igen. Hey, vent lige lidt. Cut. Det var altså ikke godt nok. Det var ikke godt nok. Nej, det var i hvert fald ikke godt nok. Det ville altså bare ikke være bekendt. Nu går vi derned i den ende, og så kan vi rigtig se, hvordan filmen skal være. Hvad er det, du laver? Hey, du skal sgu da ikke optage mit privatliv, mand. Er du så syg? Er du syg i hovedet? Jamen altså, det er jo filmen. Optager du nu? Ja. Okay. Sådan der. Okay, jeg skal lige klar. Okay, jeg er klar. Okay, begynd at løbe efter mig. Nu. Fang mig aldrig. Hvor dårlig. Sådan der. Ej, du skal bare blive liggende. Nu skal jeg sådan der hamre i dig. Nu dræber jeg dig. Hvorfor gør du ikke? Hey, dig nu for fanden. Er du død? Vent lidt. Vi sætter sgu ikke kilder. Hey, dig nu!